velkommen til den her video. Hvad har du at sige, Camilla? Nej. Vi laver lige det her om igen. Okay. Så man kan kun gøre det 7 dage. Hvad betyder det der blue? Hvad betyder det? Men jeg har ikke meget energi. Så ud og finde noget energi, og ud og... Ja. Æd noget mad. Vi har en masse health. Vi kan tage et fjernsyn med. Ja. Hvor er du? Hvor var Space henne? Ret langt derovre. Jeg kan jo ikke finde ud af, hvor vores base er. Det er jo lidt træls. Der er det. Vi skal altså lige have fjernsyn. Det er altså virkelig vigtigt for mig. Ja, det kan jeg blive vande på, da jeg var dig. Hey, sproget. Helvede. Jeg sagde vande på. Ja, men må ikke bande. Nej. Skriv i kommentarfeltet, hvis man gerne vil bande. Ej, der er sikkert ikke nogen, der skriver. Hvad mener du, Camilla? Ja. Vi har et fjernsyn lige ved min seng. Der er armor. Armor. Der er masser af armor. Kom så. Så der er fjernsyn lige ved min seng. Så det var hyggeligt lige her, hvor jeg er. Jeg ved ikke, hvor basen er. Jeg har det virkelig dejligt, Lena. Jeg kan bare lægge mig tilbage og slappe af. Måske skal jeg også lige hente nogle af de der brownies. Hvad? Ja. Er du okay derude? Biler. Jeg har det virkelig dejligt. Der er sådan nogle... Er du okay? Jeg er fuldstændig fuck lige nu. Ej, skal jeg komme og redde dig? Ja, fordi jeg dør nu. Du dør ikke. Se dig. Jeg dør. Du dør ikke. Kom nu det herover, Camilla. Jeg forstår, hvor du er lige nu. Camilla, det er vitterligt herover. Han der, den stærke mand, er der en på at kaste kasser efter mig. Not gonna happen, Ja, buddy. nu dør jeg. Bro, det er herovre, jeg så lige dit name tag. Jeg er død. Ej, oh my god, hvor er vi dårligt til det her spil. Nej. Jeg gider simpelthen ikke. Okay. Ej, okay. Jamen, altså, lad os droppe det så, altså. Farvel alle sammen, altså. Jeg tror bare, vi giver op herfra. Det var rigtig dejligt. Tak fordi I nåede så langt. Der er også bil efter mig nu. Tak fordi I nåede så langt at se med på den her video. Jeg håber, at I enjoyede det. Og nu gør jeg også. Der er en hel masse efter mig, og jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker. Men tusind tak for, at I så med den her video. Adios!